Det perfekte knaphul hedder ikke det perfekte knaphul, fordi det er det smukkeste, men fordi at det er et utroligt slidstærkt og slidbart knaphul. Så det er rigtig godt at bruge et sted, hvor dine knapper de bliver knappet ofte. For eksempel på en barnetrøje, eller på et par seler til børn, eller en cardigan til dig selv. Knaphullet her, det strikker jeg over et panel på 9 masker af rib, der hvor jeg begynder med en ret. Og jeg lukker af til 3 masker. Jeg siger en ret, en vrang og en ret. Og så lader jeg garnet hænge ind imod mig selv. Løfter næste maske løs af. Fører garnet tilbage, så det er kørt rundt om masken. Og så løfter jeg en maske løs af og trækker over. Nu er lukket en. Bemærk, at jeg lader garnet hænge herom på vrangsiden. Og jeg lukker endnu en. Sådan der. Det var altså en helt almindelig lænkeaflukning ved at løfte en maske over på højre pind fra venstre pind, og så trække masken over. Sådan der. Så fører jeg masken tilbage igen. Så har jeg 3 masker på hver pind. Så vender jeg arbejdet. Sådan der. Og så skal jeg strikke 4 nye masker op. Og jeg strikker dem op ekstra stærkt og ekstra elastisk ved at strikke ind imellem 2 masker. Sådan der. Det var den første. Og 4. Sådan der. Så har jeg 4 masker på pinden. Og jeg lader garnet. Og når du har strikket 4 masker op, så fører du sidste maske over på højre pind. Trækker en maske over. Sådan der. Fører masken tilbage igen. Vender arbejdet. Sådan der. Og så er du simpelthen klar til at strikke videre, som maskerne viser. Og så fortsætter du bare med at strikke rib og strikke knaphuller, som de nu skal være. Og så har du dine perfekte knaphuller her, der er super holdbare. Og jeg synes jo, de er lige kønne, om man kan sige, fra ret eller vrangsiden. Så om du strikker dem fra ret eller vrangsiden, det er stort set ligegyldigt. Og når der først sidder en knap i, så lægger man jo ikke mærke til det lille bump, der er her i hver side. Det vigtige det er, at der ikke er noget her i siderne, der ligesom står åben, og det er det, der gør knaphullet slidstærkt. Så, det perfekte knaphul. Glem ikke at følge min playliste med gode tips og tricks til strik. Jeg linker til den, ved du følger det lille i, der er ovenover her. Rigtig god strikkelyst.